Hey guys, og rigtig mange gange velkommen til den her video. Videoen denne mandag, det bliver ren og skær en gør dig klar med mig. Det vil sige en make-up video. Make-up videoer generelt får ikke så mange visninger, men der er alligevel ret mange, der efterspørger dem. Så her i sidste uge har jeg været ude at rejse. Så den her, den er altså filmet på forhånd. Og i dag skal jeg simpelthen gøre mig klar, og så vil jeg lave sådan et flot make-up look. Og tage igennem alle mine steps og bare lige sådan chit-chat lidt mere. Jeg har allerede krøllet mit hår. Jeg har bare krøllet mine totter med sådan et gammelt H. Simonsen krøllejern, jeg har. Så det er blevet sådan her. Det føler jeg er meget pænt. Og så har jeg taget mit outfit på. Jeg mangler bare lige smykker og alt sådan noget. Men jeg tænker også, at det er jo det, vi skal gøre sammen. Det her er mit outfit indtil videre, bestående af den her miniskirt og den her top, som sådan har en vildt flot udskæring her på. Den går sådan helt op i halsen. Så rimelig basic, men jeg skal nok få det dresset op. Og så tænkte jeg egentlig bare, at jeg ville lægge min makeup sammen med jer. Jeg tror nemlig, der er ret mange piger, og det her det er sagt med al kærlighed, der ikke har de skills til at lægge en flot makeup. De kommer til at gøre nogle ting, som er sådan meget et no-go inde i sådan makeup-verdenen. Jeg sætter lige mit hår op med sådan nogle her spænder, så det ikke lige går i vejen. Det var faktisk fordi, jeg så en pige på TikTok, der lavede sådan en storytime, så det var ikke makeup-wise. Men hun sad i hvert fald og lagde makeup imens. Og igen, sagt med al kærlighed, fordi hun var en virkelig køn pige, men jeg var faktisk i chok over, hvordan hun lagde sin makeup. Ej, det er virkelig ikke for mig ondt. Det må I virkelig ikke tro, men jeg var virkelig sådan, ej, jeg ville ønske, at jeg lige kunne hjælpe dig og lære dig sådan, hey, bronzer skal ikke herned, det skal her. Det er ikke sagt for at være ond eller noget. Den her, den går til alle the girls, all the girls out there. Fordi at nu vil jeg fortælle jer alle mine secrets til, hvordan man får en flot makeup. Jeg føler i hvert fald selv, at jeg er blevet ret god til det efterhånden. Jeg har i mange år gået vildt meget op i makeup. Jeg har også været hæslig til at lægge det selv, men det er noget, der kommer med årene og med alt det, sådan, som man lærer hen ad vejen. Så nu synes jeg i hvert fald selv, at jeg kan kreere et virkelig, virkelig pænt makeup look, som hverken er for meget, eller for lidt, eller for mærkeligt. Så lad os egentlig bare komme i gang. Jeg har allerede taget det på fingeren her, men den ting, som jeg rigtig godt kan lide at starte det hele med, det er den her creme fra Bobbi Brown, og det er deres Vitamin Enriched Face Base. Og det er sådan lidt all-in-one primer og moisturizer, står der på. Det skal også lige siges inden, så har jeg vasket min hud den her gang. Der skrubbede jeg lige min hud, fordi jeg følte, at jeg var sådan lidt bumpy-agtig sådan på næsen. Jeg kunne sådan mærke mine porer, hvis I ved, hvad jeg mener. Så min hud er egentlig sådan helt glat, og det er også bare en key til at lægge en virkelig pæn makeup. Det er sådan en god hudpleje inden. Så min hud føles i hvert fald virkelig, virkelig rar, og som sagt helt glat. Og så er det bare perfekt med sådan en her primer. I går fik jeg, by the way, også lavet brow lift og lash lift. Det får jeg lavet hos Christina X Lashes. Så det er derfor, min bryn, de sidder sådan opad-agtigt meget pænt. Og så fik jeg dem også lige farvet. Når jeg så har fået lagt den, så føler jeg virkelig, at min hud er dejlig. Klar til at få lagt makeup. Jeg har så lige lidt læbepomade på. Det her, det er sådan en lip oil fra Makeup Mecca. Fordi læber er faktisk det sidste, jeg lægger, men så kan de lige ligge og blive bløde imens. Yndlingsting at bruge som sådan en slags foundation, det er den her. Det her er CC Plus Nude Glow fra It Cosmetics. Og den her, den har jeg i farven medium. Jeg købte den for et år siden, da jeg var i USA, men den er simpelthen så flot. Altså sådan, den ligger så pænt på dig, og den har virkelig flot glow. Foundation er egentlig heller ikke for sådan rigtig at dække bumser og sådan noget. Det er mere for at give dig en jævn hudtone. Og så føler jeg også, at sådan noget som bronzer og blush og alt ens andet makeup, det ligger meget pænere, når man ligesom lægger det ovenpå en base, såsom for eksempel foundation, end hvis man bare lagde det op på sådan rå hud, hvis I ved, hvad jeg mener. Og til at blende det ud med, der kan jeg virkelig godt lide at bruge sådan en flat, kompakt børste. Den her, den er fra Kaya Cosmetics, og den er sådan her. Så jeg får egentlig bare taget den hele vejen rundt i ansigtet, og det er meget vigtigt her. Ikke noget aggressivt smøring. Man skal make it with love. Så det her, det er egentlig bare for at give en flot glød, og så en jævn hudtone. Så tager den også altid lige lidt ned af halsen. Det er bare ligesom det resterende, der er på min børste. Fordi man vil ikke have nogen kant. Ingen kant. Også her op til øret. Jeg ser mange, der har sådan en kant lige her. No kant. Så det, jeg plejer at gøre efter her, det er, at jeg vil påføre lidt concealer. Og det er bare til under øjnene, fordi jeg har ikke lige umiddelbart noget, jeg sådan lige vil dække på min hud. Så under øjnene, der bruger jeg den her fra Lancome. Det er deres All Over Concealer, og den her har jeg i farven 01. Med concealer, der har jeg det virkelig sådan less is more. Altså jeg føler, at det ser meget mere naturligt ud, når man ikke har sådan alt for meget. Så jeg har bare lige taget to dutter under mine øjne, og så bruger jeg altid en våd beauty blender. Og det, jeg mener med våd, det er, at jeg har taget den ind under vasken. Okay, det bliver meget tutorial, det her. Lige squeezed den i vasken, og så squeezed alt vandet ud af den, og lige tørret den med et håndklæde efter. Så er den sådan dejlig fugtig, og lige til at arbejde med.
for. Så jeg dupper egentlig bare stille og roligt under øjnene og sådan helt op i øjenkrogen. Så kommer der selvfølgelig lidt produkt her på beautyblenderen, og det tager jeg så for eksempel også lige ned på min hage og lige her op over øjenbrynene i midten, fordi det er sådan highlight-punkter i ens ansigt. Så det gør jeg også bare lige på det andet øje, og jeg arbejder også sådan lidt opad her, for ligesom at give en lysning hele vejen op her ind i øjenkrogen. Og så popper jeg også lige det resterende ud over øjenlåget, sådan så at ens øjne har samme tone hele vejen rundt om. Man kan faktisk også bruge concealer lidt som sådan en eyeshadow primer. Jeg vender lige min beautyblender om til den store side, og så dupper jeg faktisk bare lige hele mit ansigt igen, for bare lige at få det til at se rigtig naturligt ud, og få det hele til at ligge meget pænt. Okay, det næste step nu, det er contour. Det vil sige, at jeg vil fremhæve de skygger, der findes i ansigtet. Og nu vil jeg lige vise jer, hvor jeg påfører det. For det første så bruger jeg den her. Den her, den er fra Fenty Beauty. Man kan finde den i Sephora, og den jeg har, den er i farven Truffle. Det er indtil videre den bedste, jeg har prøvet, som sådan virkelig får dig til at se sådan snatched ud. Så der, hvor jeg påfører den, det er, kan I se, man har kindbenet her, og så lægger jeg den lige herover. Bare sådan, lige på skyggen. Så lægger jeg også lige en streg herop i tændingen. Gør det samme på modsat side. Så laver lige få dutter heroppe, og det er egentlig også bare for lige at indramme panden. Plus så ligner det også lige, at man har fået sådan lidt tan-agtigt op i panden. Så tager jeg dem også lige her på siden af næseryggen, og lige her. Så tager jeg dem lige her ned ved min jawline. Sådan her. Og til sidst, så tager jeg faktisk lige herop. Det er sådan, jeg gør. Den måde, jeg blender den ud med, det er, at jeg bruger sådan en meget kompakt børste. Og når jeg siger kompakt, så er det fordi, at hårene sidder tæt. Der er nemlig meget forskel på børster. For eksempel sådan en her børste, så sidder hårene meget sådan fluffy. Den er god til sådan pudrede produkter. Men med sådan noget cremeprodukter og sådan noget der, så er det meget godt at bruge børster, hvor at hårene sidder tæt. Fordi det er bare meget nemmere at arbejde med, og det kommer til at sidde meget pænere. Den her, den er også lidt skrå i det, så den er faktisk perfekt til det, jeg skal til at lave. Og den her, den er fra Makeup Mecca. Jeg ved ikke, der er så ikke rigtig noget nummer på, men I kan jo se, hvordan den ser ud. Så bruger jeg bare lige sådan nogle lidt hårde, ikke hårde, men bare sådan en penselstrøg. I kan se, det danner bare sådan en virkelig flot skygge. Og det her, det gør egentlig bare, så man får sådan lidt mere en snatch jawline. Så jeg arbejder den sådan lidt hen, og så lige lidt op her bag øret-agtigt. Og så selvfølgelig lige lidt ned ad halsen. Det samme gør jeg bare lige på den anden side. Det her kunne lidt godt være sådan en Vogue badeværelsesvideo, hvor at man sidder og gør sig klar. Lisa Madsen show her step by step going out makeup. På kindbenet, der arbejder vi også bare med den her skygge, så jeg laver sådan nogle dubbende bevægelser og får blendet den her contour ud. Og her er det meget vigtigt, at man arbejder den sådan opad, fordi vi vil gerne løfte ansigtet. Vi gider ikke drag det down. Jeg har set mange piger, når de påfører bronzer, no offense, så tager de sådan en kæmpe børste, og så kører de den her. Og det ved jeg ikke hvorfor. Så girls, det er altså sådan her, I får det flotteste look. Altså, I må selvfølgelig gøre, hvad I har lyst til. Hvis der er noget, I synes er pænere, så gør I selvfølgelig bare det. Jeg vil egentlig bare lære fra mig af alle de år, hvor jeg selv har lært, hvordan man lægger en rigtig pæn makeup. Så jeg blender det også bare ud heroppe, op i panden og i tindingen. Og så tager jeg det her, og så prøver jeg lidt at, hvordan skal jeg forklare det, tage det opad her, for det giver faktisk sådan en syg cat-eye-effekt. Jeg kan huske, første gang jeg prøvede det, så var jeg sådan, wow. Det er virkelig flot at lægge noget bronzer her i sådan en ydre globelinje, og så arbejde den op mod øvre tænding. Så det er lige et tip herfra. Så mangler vi bare lige næsen, og det er egentlig ikke, fordi jeg er totalt master i nose contouring, men jeg har bare lagt mærke til, at jeg synes, det her, det er meget pænt at gøre det på den her måde. Nu er der ligesom dimension i mit ansigt. Jeg har ligesom fået skabt de skygger, som er pænt, efter sådan et lag foundation. Nu skal vi til blush, og engang der gik jeg sådan aldrig med blush. Jeg ved ikke hvorfor. Og det er seriøst så flot, fordi det blush gør, det er, at det får sådan noget naturlighed frem i dig. Næsten som om det ligner, du ikke har makeup på, men det har du. Det ser bare så pænt ud. Det er sådan en kontrolleret rødme lige det rigtige sted. Hvis I har fået med i lang tid, så ved I, at den her cream blush, den har jeg virkelig, virkelig godt kunne lide. Den er fra Laura Mercier, det er deres Tinted Moisturizer Blush, og jeg har den her i farven Mistral. Så der, hvor jeg påfører blush, det er faktisk helt her. Oppe. Der er måske mange, der har fået det sådan fortalt, at man skal tage det på æblekinden. Men for at få sådan et løftet effekt, så skal man altså påføre det herop. Og jeg påfører ikke særlig meget, fordi sådan nogle her blushes, de har det med at være sådan ret kraftige og meget pigmenterede i farven. Jeg har også lagt mærke til, at jeg kan slet ikke finde ud af at blende sådan cream contour og cream blush ud med en beauty blender. Jeg synes bare, at jeg kan ikke kontrollere det lige så godt, som jeg kan med for eksempel børster. Så den her, den er altså kun til concealer og foundation og puder, men det kommer vi til lidt senere. Så til contour, der brugte jeg den her meget kompakt børste, men til blush, der bruger jeg så en lidt mere sådan loose børste. Det er den her Stipple Brush, hedder det. Den her, den er fra MAC, og det er deres 188. Og jeg tager den egentlig bare her, og så blender jeg den egentlig bare lige ud. Og som I kan se, så påfører den faktisk helt herop, og det giver virkelig, virkelig en flot løftet effekt i ansigtet. Hvis I er vant til at lægge jeres blush hernede, så prøv seriøst at lægge den herop, fordi så kan I se, hvor stor forskel det gør. Jeg lagde engang altid min blush hernede, men så da jeg begyndte at skifte til den her metode, så har jeg seriøst ikke lavet andet siden, for jeg synes seriøst, det er så flot. Okay, den her side kunne godt lige få lidt mere. Så jeg dupper den egentlig også bare at køre lidt sådan
sådan runde cirkler. Og så arbejder jeg den sådan lidt ned ad kinden, men ikke hele vejen ned. Det, som jeg godt kan lide at gøre med det resterende produkt, der er på børsten, det er lige at tage den over næsen. Det ligner sådan det, at man er blevet kissed by the sun. Og så bare lige til sidst lidt op i panden, men slet ikke meget. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det, fordi man kan faktisk ikke se det. Men jeg ved ikke, hvorfor. Det plejer jeg bare at gøre. Så har jeg fået blush på. Man kan også lige tage her på øjenlåget. Tada! Nu har jeg så lagt alle de cremede produkter. Altså alt det, som du ved, foundation, concealer, cream contour, cream blush. Så nu kommer vi til pudderprodukterne. Det er meget vigtigt, at man ikke blander. Man kan for eksempel ikke lægge pudderprodukter og så med en sådan creme flydende produkt ovenpå. Det kommer til at se underligt ud, og det kommer til at cake. Så jeg vil lige sætte mit ansigt. Lige nu er jeg sådan ret shiny, ret dewy. Det er selvfølgelig også rigtig pænt, men for at få sådan en rigtig airbrushed effekt, så bruger jeg min MAC Studio Fix pudder. Det er deres Studio Fix Powder Plus Foundation. Jeg har min i farven NC40. Den ser sådan her ud. Jeg har brugt ret meget af den. Og her der kommer Beauty Blenderen i spil igen, fordi det er som jeg plejer at gøre, og som også er en game changer. Igen, prøv det her, hvis ikke jeg har prøvet det. Det er at bruge den her beauty blender. Så dupper jeg den egentlig ned i den her Powder Plus Foundation. Og så dupper jeg den ind her, hvor jeg har lagt concealer. Uden at dække min blush. Men bare lige sådan her. Det er også der, man typisk kan blive ret shiny. Så det den her gør, det er, at den har sådan lidt en dækkeevne. Men den mattifier det også. Det vil sige, at den gør det lidt mat, så det ikke er sådan super shiny. Og jeg svæver, man får en airbrushed effekt. Så jeg ligger også lige lidt heroppe i panden. Og så lige lidt hernede på kæben under min contour. Det giver også bare sådan lidt et snatch look. Og lidt ned på hagen, hvor man også kan blive ret shiny. Og til sidst så tager jeg bare lige lidt på mit øjenlåg for lige at sætte det. Det kan nemlig godt blive ret olieret ens øjenlåg. Og så kan det crease ens øjenskygge, hvis man vælger at lægge det. Så det her, det synes jeg så flot, at jeg elsker at gøre det. Og så normalt, hvis jeg for eksempel er i byen eller bare ude, så tager jeg altid lige den her med. Fordi nedenunder her, der er der sådan en svamp, som jeg også har brugt ret meget, kan I se. Og den har så samme effekt som beauty blenderen til. Når man er ude, og man lige er blevet lidt olieret, så kan man lige touch ens makeup op med den her. Nå, men vi er jo i gang med pudderprodukterne nu. Og jeg vil lige touch up my bronzer, fordi jeg vil gerne lige have lidt mere bronze i ansigtet. Jeg er blevet obsessed med at bruge den her Kaia Face Palette. Det er deres classy. Den har de her farver, og den har en contour, bronze, blush og highlighter. Og det er sindssygt flotte ting, de har. Så jeg tager lige sådan en blød, lidt skrå børste. Den er fra Kaia Cosmetics også. Og så tager jeg lige den her contour farve. Og bare lige en lille smule ovenpå min cream contour. Det er også bare lige for sådan at sætte min cream contour lidt. Når jeg siger sætte, så er det bare sådan for, at puderen holder på det våde produkt, hvis I forstår, hvad jeg mener. Og så har jeg faktisk også et trick, fordi hvis du gør din hals ret brun, altså lige påfører lidt bronzer på den, så ser du automatisk også brunere ud i ansigtet, for du vil meget hellere have, at din hals er brunere end dit ansigt, end dit ansigt er brunere end din hals. Trust me. Det giver også en naturlig effekt til ansigtet. Så det er en kæmpe anbefaling herfra. Jeg tager lige bronze farven, og så tager jeg lige over øjenlåget her. Det er også super flot. Man kan nemlig også bruge dem som øjenskygger. Så tager jeg lige sådan en mindre børste. Den her, den er fra Zoeva. Den er så gammel, den her. Wow. Men det er Petite Eye Blender 223. Og der tager jeg lige den her konturfarve, og så påfører den bare lige under øjet her. Fordi jeg har jo allerede lidt øjenskygge på øjenlåget. Så for virkelig at sammensætte dit øjenlook, så er det virkelig pænt, når man lige tager sådan en lille børste her og påfører under øjet. Lige der, hvor ens øjenvipper de sidder. Jeg toucher også lige min blush lidt op, og det gør jeg med den her blush. Den her super pigmenteret, den holder hele aftenen, hvilket er så godt, fordi jeg føler nogle gange, at blush det er det første, der sådan er til at fade. Men den her er virkelig, virkelig pæn. Så kommer vi til highlight, og I ved det. Hvis I har fulgt med, så ved I, at jeg elsker den her. Det er den, jeg altid bruger, altid har brugt. Det er Tromborg, og den er blevet godt beskidt og godt slidt. Men det er deres Baked Minerals i farven Golden. Åh, det føler også, jeg har sagt meget. Der bruger jeg den her meget fluffy børste. Den er fra NYX Professional Makeup. Der står ikke nummer på eller noget, men det er i hvert fald den her. Den er ret gammel. Jeg ved ikke, om man kan få den. Nå, men highlighter, det ligger vi lige her på det øverste af kindbenet. Og så påfører jeg det egentlig bare også op her sådan på mit øjenlåg, fordi det er en sindssygt flot farve, det her. Arbejder den lidt ned igen. Sådan her. Ej, den er seriøst så pæn. Så tager lige lidt på næseryggen og lidt på næsetippen. Lidt her på amorbuen, og så lige det resterende lige på hagen og lidt her. Ikke særlig meget, men bare lige sådan, bup, den er så flot. Den giver det flotteste glow. Det kan godt være, I kan fornemme det på kameraet, men den er så god til det. Så vil jeg normalt lave min øjenbryn, og jeg tror også, ja, jeg har lidt to måder at lave min øjenbryn på. Jeg har jo lige fået lavet brow lamination, så de er faktisk ret gode nu. Jeg har min brow pomade måde. Det er den her fra Anastasia, og det er en dip brow pomade i farven dark brown. Og ellers så har jeg Anastasias brow wiz i medium brown. Det er sådan en, hvor at den ene ende er der en børste, og den anden ende der er der så den her lille blyant. Og den kan man bruge til lige at touch lidt op. Jeg har nemlig ikke så fyldige øjenbryn, så for lige at dække hullerne der er, så kan jeg lige bruge den her. Så den tager jeg bare lige lidt i øjenbrynet. De er egentlig sådan fine
nok. Min øjenbryn har virkelig haft en historik, fordi engang så havde jeg virkelig fyldige øjenbryn bare 2 år tilbage, så tegnede jeg dem virkelig sådan store, fyldige op. Men nu er jeg faktisk kommet meget mere til sådan de der lidt mindre snatched øjenbryn, så jeg bruger virkelig ikke lige særlig meget. Jeg stryger den bare lige igennem. Jo, jeg tror, det var det. Der skete ikke så meget med min øjenbryn. Det kan godt være, at jeg skal lave sådan lidt mere dedikeret øjenbryns video. Men det blev egentlig bare sådan her. Jeg tror gerne lige, at jeg vil have lidt mere af den her farve på min øjenlåg, fordi den er simpelthen så flot. Så jeg tager lige en børste, jeg har simpelthen så mange. Det er bare en random, jeg tager op. Ej, måske jeg skulle tage den her faktisk. Det er sådan en lidt mere fluffy globelinje børste. Den er fra Makeup Mecca. Og så tager jeg egentlig bare den her Baked Minerals og prøver at føre oven på øjenlåget. Jeg synes bare, den er simpelthen så pæn. Noget, som jeg også prøvede i går, det var at tage lidt af en lidt lysere highlight. Kan I se sådan forskellen på de her to? Ja. Den her, den er lidt lysere. Den er fra Becca. Det er deres highlighter, og den hedder Champ Paint Pop. Den var mega populær engang. Men den her, den er super flot, og det er jo blevet mega inde, i hvert fald i den sådan lidt yngre målgruppe, at gå med ret meget highlighter sådan her ind i øjenkrogen. Og så gjorde jeg det i går, og så tænkte jeg bare, det er faktisk meget pænt. Det lysner sådan øjet lidt op, så jeg tager bare lige en lille smule på, og jeg bruger bare lige sådan en anden random børste. Igen, den her er fra Zoeva, og det er deres 235. Sådan der. Så vil jeg lige lave en lille liner, og jeg er virkelig dårlig til at lave winged eyeliner, plus jeg føler, det er sådan lidt for sort og sådan winged-agtigt. Så det jeg altså gør, er, at jeg tager en sådan mørkebrun øjenskygge, nemlig ikke sort, det bliver sådan lidt for... Men mørkebrun er virkelig pæn, og jeg har den her øjenskyggepalette fra NARS, det er deres Skin Deep Eye Palette. Og der er faktisk en farve, som jeg elsker at bruge det med. Det er den her farve, den er sådan lidt mørkebrun, rødlig-agtig, men den er super flot. Jeg tager den børste, som jeg altid bruger til det, jeg vil ikke kunne lave den uden den her. Det er sådan en rigtig skarp børste, og når jeg siger skarp, så er den sådan lille og meget præcis. Jeg ved bare, at den er for 9. jord, og jeg har seriøst haft den i 7 år, så I don't know, men det er bare vigtigt, at man bruger en skarp børste til det. Den er sådan lidt skrå i det. Og så laver jeg egentlig bare en winged, det vil sige, jeg følger ligesom linjen her og kører den op. Og ved at man gør det med sådan en øjenskygge, altså sådan en puderprodukt, det gør det også meget nemmere lige at rette på, hvis det er. Og så kører jeg den egentlig bare stille og roligt langs øjenvipperne herop for at danne sådan en winged. Og det jeg godt kan lide ved den, det er, at jeg føler også, at det ligner, at man har sådan lidt fyldigere øjenvipper, når man laver den her. Nogle gange så er det som om ens mascara lidt mangler noget, når man ikke får lavet den her liner. Og noget af det, som man lige kan gøre, det er, at man bare lige kan tage sine fingre og lige stryge den opad, fordi så føler jeg lige, at man får den gjort lidt mere snatched. Skal bare lige lave den på det andet øje også. Så har jeg fået lagt min liner, og ja, nu er jeg næsten færdig med min makeup, men inden jeg lægger mascara og læbe, så vil jeg lige putte en setting spray på. Og jeg har nogle fra Kaja Cosmetics, jeg er ret glad for. Jeg vil gerne have, at den her makeup virkelig holder, så jeg bruger lige den her That Extra Hour. Det er en long lasting setting spray. Jeg sprayer den bare lige på og lader den lige sidde. Jeg gør lige vinker sådan ind i mit ansigt, for at det lige tørrer lidt bedre. Og skal lige finde min lip liner. Jeg kan ikke finde min lip liner fra Charlotte Tilbury. Altså, den ligger her et eller andet sted. Jeg har bare så mange ting her nu. Jeg henter lige min anden. Jeg har den i min taske. Jeg har nemlig den her fra W7 vitterligt, så man kan få den mega billigt i normal. Den holder heller ikke så godt på læberne, så man skal touche den op ret meget. Den er i farven Nude Dude, og den er bare virkelig pæn. En gang kunne jeg kun have sådan helt nude læber, men det synes jeg faktisk ikke er så pæn længere. Nu kan jeg bedre lide, at de er sådan lidt rosy i det. I ved nok godt, hvordan man påfører en lip liner. Bare langs læbekanten. Det er meget forskelligt, hvilken sådan lip liner eller noget, jeg bruger. I dag tror jeg, jeg vil bruge den her fra Clinique. Det er deres Almost Lipstick i farven Black Honey. Den ser rigtig mørk ud, men det er den ikke rigtig, når man kommer på læberne. Den tilpasser sig også sådan lidt din egen læbefarve, så den ser rigtig pæn ud. Se! Og så kan jeg virkelig godt lide konsistensen på den, for den er ikke sådan lipgloss-agtigt, men den er heller ikke læbestift. Den er sådan lidt en blanding. Så mangler vi bare mascara. Jeg ved ikke, hvilken mascara jeg skal bruge. Jeg tror måske, jeg går med den, jeg altid går med, når jeg skal i byen. Det er Size Up, og den er vitterlig bare fra Sephora, men jeg har aldrig oplevet en mascara, der giver så meget volumen. Det ligner lidt, at man har sådan falske øjenvipper på. Ah, men den er god. Sådan. Så fik jeg lige en meget step-by-step på, hvordan jeg lægger min makeup. Jeg føler, at den er sådan lidt anderledes fra gang til gang. Så lige nu føler jeg ikke, at jeg har haft den bedste makeup-dag, men den er stadig flot. Og det er sådan her, jeg plejer at lave den. Så nu skal jeg lige have nogle smykker på. Jeg tager mit guldur på fra Garber. Jeg har allerede det her armbånd på fra By B, men jeg tager også lige det her på fra Camille Brink. Tada. Så tager jeg lige de her store hoop-øreringe på fra By Winter. Jeg synes, de er mega cool. Og så tager jeg lige nogle forskellige ringe på. Jeg synes, det er så flot med ringen på fingrene. Og halskæde, der tænker jeg, at jeg tager den her på fra Camille Brink. Så
Så fik jeg gjort mig klar. Jeg skal egentlig bare have sorte støvler på og en taske. Og så skal min kæreste og jeg ud og spise sammen med nogle venner. Så jeg håber måske, I lærte lidt af videoen. Hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv makeup. Hvis du ikke abonnerer på mig i forvejen, så husk at gøre det. Like den her video, hvis du godt vil have flere makeup videoer. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses igen på næste mandag, som kommer til at være en Sakynthes vlog. Så det skal I glæde jer til. I hvert fald jeg håber jeg bare, at I får det perfekt. Og så ses vi igen om lidt. Så ja, tak fordi I så med. Hej hej! Let's get it, come on.